Hej derude. Det er starten af februar, og vi er taget ud at fiske ude i Myrup Fiskepark. Der er de lige åbnet, de har gravet en masse ud herude, og ja, der er kommet lidt fisk i, og så er vi taget herud for at prøve at se, om de gider noget. De står helt nede på maven, men hvordan det er gået, det kan I prøve at se her i videoen. Der var det. For helvede, Kasper. Gedefiskeren. Så har vi Kasper her med turens første fisk, og det viser sig så at være en gede. Kasper har en tendens til at fange de her geder her, når vi er rundt omkring, også i Sverige. Det er lidt sjovt. Lad være med at være ude i hvert fald. Det har været lidt stille her til morgen, men nu er det lykkedes Mathias at få en fisk på. På flue endda, og alle andre står ikke og fanger en skid. Det er sgu ret sejt. Hvad fanden er det? Det er en guldrød, eller hvad? Jeg ved ikke, hvad det er. Bare en lys regnbue. Meget lys regnbue. Meget lys regnbue. Så flue om vinteren, Mathias, flue det er vinteren. Bare the shit. Og så på glas hvad? På 0. På glas 0. Ja, på 0. Så lykkedes det. På hvid citrøs, eller hvad? Hvid citrøs. Yes. Og så, ja, så ligger den bare, ikke? Ja. Så samler den selv op. Helt ned over bunden. På et eller andet tidspunkt var den i hvert fald på vej ned af. Meget komisk, at den første fisk, der blev fanget, det var flue. Ja, det er faktisk lidt. Det her sgu ikke lige regnet med. Nå, så kom der endelig en. Så det har man ikke kunne se derude. Men det er fisk. Så er der vinterfisk her, og det er fiskkoldt. Så var der en fisk her på rovn faktisk. Jeg har lavet længe, eller ligge rigtig længe nede på bunden. Så der er begyndt åbenbart at ske lidt. Kasper har også lige fået en fisk, så ja. Fine små fisk. Det er koldt, og fiskene de står bare helt i kælderen. Og gider ikke så meget. Så vi må prøve noget forskelligt. Ja, på drenge, fiskene her, de har svært ved at glide noget som helst. Så du fisker powerbait hen over bunden? Nej, det gør jeg ikke. Nej. Men det virker. Lille småfisk her på powerbait. Det er pisse svært. Fiskene, de står bare helt nede i kælderen. Vi har prøvet med diverse blinker og alt muligt andet. Har også haft kontakter, men det er totalt dødt nu. Så powerbait, jamen, det er åbenbart vejen frem. Så er der fisk her hen over bunden. Synkebombarder og så powerbait. Og lidt pænere fisk. Ja. Pænere end den før i hvert fald, end den jeg fik før. Fedt, mand. Skide godt. Så røg man bare i, mand. Ja, man skal passe på, fordi det siger bare boom. Nå, Kapper, så er du på pletten igen. Ja, jeg skal lige have den i bæltet. Vent lidt. I går mærker lidt nu. Nu er solen også begyndt at tage fat. Det er super fedt. Bare der er lidt liv derude. Kasper, jeg er med to fine fisk. Ikke super store, men de er der. De er der. Det er det. Og det varmer rigtig meget nu her, mens det er koldt. At vi lige får lidt fisk. Godt om på powerbait over bunden, men ja. Sådan er fiskeriet lige nu. Vi skal helt ned og holde bund, før vi får fiskene. Så det er det eneste, de vil have. Ja, så nu fanger vi bare fisk. Jeg kom bare forsigtigt første gang, og så ja, bagefter så var den der. Der sker lidt nu. Der er lidt aktivitet. Det er fint, efter man har stået og frosset der i starten, der er ikke sket så meget. Vi har været rigtig meget i grejkassen igennem, men ja, powerbait åbenbart, det er det, de vil have lige nu. Så det er jo det, vi må fiske med, hvis man gerne vil fange noget. Vi går gradvist og stille og roligt og har hugt derude, og ja, det er flot vejr. Solen er begyndt rigtig at varme, så det er rigtig dejligt. Men det er stadig nede over bunden, det foregår. En fin, blanke fisk.
Det er jo dejligt, det kan vi godt lide. Så har kæberdrengen fisk igen. Det magiske dej. Ja. Og stadigvæk. Men det er det, der virker. 800 gram. Forellen, ja. Så var der sgu en mere. Jeg stod faktisk og overvejede, at jeg ville til at kaste ind foran pumpen, men det var ikke nødvendigt. Så var der fisk igen. Det er småtingsafdelingen, men ja, vi fanger dem. Og nu kommer kameramanden. Indtil. Ta-da! Ja, vi må bare fange nogle flere. Det er hyggeligt i hvert fald. Så kaber, så skete der noget på gummi. Ja tak. Ja tak. Rød fleksibæl. Ej, også pænere fisk. Så kapper, så var vi der på gummi. Ja, den er blodig, ja. Men så virkede den lille triple tail. Rød flexibait. Oh yes. Ah, det var sgu fint. Nu er der begyndt at være liv i den. Tre kast, to fisk. Så var der en mere på gummi. Flexi. Ja. Så er en glad mand. Den røde fleksibæl, din ven, siger du? Ja. Du har fandme haft mange kontakter på det inden for kort tid i hvert fald. Så er der sgu køre hjem tid. Drengene, de giver det lige en skalle lidt endnu. Ikke? Ja. Jeg kan godt forstå, at fisken er begyndt at hugge helt vildt godt, så ja, så er det bare at hygge sig. Kom ned på bunden. Dig. Nå, tak fordi I så den her video. Jeg håber, I vil følge med en anden gang. Og knæk og bræk noget. Hej.